står. Vi er stolte af dig, fordi vi nu drager et sted til New York for at kommunikation og bagefter en tilbage. Vi kommer til at savne dig. Det er vigtigt at forsvare vores lands interesser. Så derfor står det er det samme bad med den beslutning, du har truffet. At du forsvarer USA slag ved at tage til Vietnam og kæmpe mod kommunisterne. Skål for Claus og hans skæbne mod gerne. Det er godt, Kjeld. Det er en stor dag i dag, og en meget vigtig beslutning, du har truffet. Det er vi stolte af. Du bringer ære i vores familie. Skål. Kom, Claus. Du skal have kørt til bilen. Og pas nu godt på dig selv i dag. Ja, Claus. Du tager nu afsted. Men jeg synes alligevel, du skal have en lille stilling med på vej, hvis du skulle få brug for nogle penge. Det er godt, min dreng. Luk hjemme. Op med dårligt. Kom, Claus. Du skal have kørt til bilen. Den dag månen står i solen, sidder vi og Martin sol. Der bliver der højt til himlen, og vi får en det er begyndelsen til verdens nye tid, verdens nye tid, den nye tid. Den nye tid.
jeg synes, man bliver brændt den. Jeg gider ikke være soldat. Vi skal ikke slå uskyldige mennesker ihjel. Er det godt? Undskyld, men du har vel ikke nogen penge, vi kan få? Bare lidt småpenge. Eller hvad med dig måske? Har du ikke lidt? Hvad? Hvor skulle jeg give jer penge? Fordi hun er gravid, og vi ikke nogen penge til mad. Kom nu, Sheila. Ellers kommer du til sent tredje time. Vi kan nok godt hjælpe dig. Kom her. Sæt dig ned. Er hun rigtig gravid? Rigtig gravid, ja. Det siger hun. Det ved hun helt sikkert. Det ved du ikke noget som helst om. Jeg ved da, hvem faren er. Ja, det er jo mig, der er faren. Det er dig. Du kan da ikke lave børn med den der. Det kan jeg sagtens, du bare prøver til det her. Hold nu op, sæt jer ned.
lige her og kigge. Det skulle det helt fint fra i går, er det ikke? Hvor? Der. Ej, det er ikke. Jo. Så her, der står, hun hedder Sheila, og hun holder fest. Og hvad så? Jamen, ikke noget derfra. Vil du ikke være meget til fest? Man skal være inviteret. Hvad så? Skal vi til fest? Ja. Okay, så... Fint nok. Jeg skal komme afsted med det samme. Tak skal I have. Hvad er deres navn? Burger. Jenner. Tak skal I have, mand. Pæn kjole, hva'? Synes du virkelig? Det er politiet! Jeg har godt trænet på privat område. Du hører den vej. Hvad er det for noget? Vi kom i fængsel lige to til Silas fest. Claude havde penge til at betale pension på bøger, så nu er han gået hjem til de gamle for at skaffe penge til at få os andre løsland.
Sig mig, hvorfor er du så hysterisk bange for at få klippet dit hår? Er det noget med mænd? Hvad mener du? Føler du dig seksuelt tiltrukket af mænd? Du mener, at jeg er homoseksuel, eller hvad? Ja. Ja, jeg vil nok ikke sparke Mick Jagger i min seng, men homoseksuel, det er ikke lige mig. Fortæl mig så, hvorfor du er så hysterisk bange for at få klippet dit hår. Hej, far. Hej. Og jeg er ikke nogen $250. 250. Hej. Hej. Tag en bolle. Ja, tak. Kom. Ej, giv mig lige dine bukser. Hvorfor det? De er møgbeskidt. Ej, de er helt okay. De er rent nok. Ej, giv mig dem nu. Det tager kun et øjeblik. Hvad siger du så, far? Hvad siger han til hvad for noget? Ikke noget. Altså, hvis du har brug for penge, så må du tage et job. Penge. Hvilke penge? Hvad snakker I om? Det er ikke noget, jeg skal bare bruge nogle penge.
Gud fader bevares. Det er hver gang du kommer hjem, er der brøvl og ballade. Hvorfor bliver du ikke klippet? Kan noget rent tøj på og bliver vasket? Føj! Hvis du bliver klippet, så får du penge af. Du vil altså betale mig for at blive klippet. Ja, men kunne det ikke blive snart? Ej, hør du, giv mig så dine bukser. Jeg er jo rene, mor. Kan man tage aldrig for fred? Jeg må da så hellere til at... Jamen, hør nu, hvor mange skal du bruge? Tak. Følger du mig hjem? Ja, jeg skal nok følge dig hjem. Kun hjem. Ikke hjem. Nej, jeg følger dig hjem. Nej, vil du være i gå selv? Nej, jeg skal nok følge dig hjem. Jeg har ikke lyst til. Hvorfor nu ikke det? Du skal
Du har alting forklaret. Undskyld, det var ikke sådan ment. Men du rejser jo i morgen. Og hvad så? Hvis jeg ikke skulle rejse, så var det nok noget andet. Giv mig din frakke,
Hvor er han? I Nevada. Jeg vil skrive til ham. Hvad skal jeg skrive? Jeg vil gerne have en hilsen med. Bare skriv hej fra mig. Hvorfor skriver du til ham? Du tager det bare med os. Hvor skal I hen? Til Nevada. Skal vi? Ej, hvor spændende. Kan du aldrig tage noget alvorligt? Ja, alvorligt. Hvornår tager vi afsted? Nu. Men det kan jeg da ikke. Nej, det er ikke nok. Lafayette, hvordan skal vi komme til Nevada? Lafayette, hvad glor du sådan på? Hvem er det? Hvad laver du her? Kom nu. Hvem er hun? Kom nu, sagde jeg. Hvem er hun? Hvem er den kvinde? Er du hans nye veninde? Jeg hedder ikke Lafayette mere. Og lad Jane være i fred. Hvad har du gjort ved dit tøj? Du kan være ligeglad med, hvad jeg gør. Gå nu hjem. Er du gravid med ham? Hold nu op. Hører du? Er dit barn, Lafayette? Hvad er nu det for et spørgsmål? Måske er det, og måske er det ikke. Og hvad så? Hvad for noget? Du forstår ingenting. Du forstår ikke, hvad det handler om. Jeg ved bare, om du har et barn sammen med mig. Du vil bare vide, om du kan have et barn sammen med hende. Kom her. Jeg følger dig til bussen. Jeg vil ikke hjem, jeg vil have sammen med dig. Det kan du ikke. Kan du ikke forstå, at du ikke kan blive her? Hvorfor ikke? Fordi jeg siger det.
Ligeglad? Hvordan kan du være ligeglad med, hvem der er far til dit barn? Det løser sig jo snart. Hvis ungen har lyst hår, er det voldt. Og hvis den har mørkt hår, ja, så er det hot, der er faren. Hvad er du så sur over? Jeg er forelsket i ham, og vi skal giftes. Og vi har et barn sammen, og nu er du gravid. Hvorfor kan du ikke bare være glad? Du er skør. Giv dig den lige. Ja, Silas bare lunder den næsten frivilligt. Fedt nok. Så lad os komme afsted, Sinevada. Ja. Yes. Morning stars shine. The earth says hello. You twinkle above us. You twinkle below. Good morning stars shine. You lead us along. Our love and me as we sing. A early morning sing song. Good morning, stars. And you leave the space with Milky Way music. Good morning, stars. They're happy and strong. Send our love from above. Our early morning sing song. We got to be feeling out to be like singing a song, humming a song, singing a song, loving a song, having a song, singing a song, song to sing, song, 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 sing, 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 song, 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 sing, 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 song. Song, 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 sing, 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 song. Vi kan ikke komme ind på kasernen. Hvad gør vi så? Jeg har en idé. Jeg bytter rolle med Klub. Hvordan vil du komme ind på kasernen? Ja, vi må skaffe noget militærtøj eller sådan noget. Hun er altså bare genial, Burger. Sheila, kan du ikke klare det? Okay. Hej.
Klar. Skål. Vil du have en cigaret? Tak. Vil du prøve at lave røgvand? Okay. Nej, det er du vist lyst til. Skål. Skål. Må jeg prøve din kasket? Værsgo. Ej, den klæder dig. Skål. Skål. Hvor længe har du været her i Nevada? Ja, jeg har jo snart trænet på soldater til Vietnam i snart 2 år. Skål. Du er sød. Og skal vi til hjem? Det kan vi godt. Hej, Sheila. Godt klaret, Sheila. Hey. Hej, Sheila. Skal jeg rigtig komme til at ligne en soldat, hva'? Ja. Ej. Så lige uniformsjakken, så ligner en rigtig soldat. Hvad siger jeg så? Nej, hvor er du flot. Prøv lige at dreje dig rundt i gang, så vi kan se dig. Jamen, så må jeg bestille dig. Derude. God tur. Voilà. Da jeg kom tilbage til kasernen, efter det samme, Sheila og de andre, var min deling væk. Den var på vej i transportmaskinen. Skulle til Vietnam. Fantasy
fuldstændig ligesom ude i samfundet, så er der altid nogen, man ser og hører, og som får alt bifald. Og så er der en hel masse, som man aldrig hører og ser, men som er mindst lige så vigtige for, at det hele kan hænge sammen. Sådan er det også her. Jeg synes, vi skal tænke på, at foruden dem, vi har set her i aften, som har fået deres velfortjente bifald, så er der folk, der har malet kulisser, der er folk, der har lavet scene, der er folk, der har syet kostymer, der er lys og lyd, og så er der alle de, der hele vejen igennem har sørget for, at alle de her ikke døde af sult. Alle har været involveret på en eller anden måde i det, vi har set her i aften. Alle de, vi ikke ser, de sidder rundt omkring, de sidder bag ved lys og lyd, de er bag ved scenen, de sidder imellem jer. Det vil føre for vidt at kalde dem herop, men skal vi ikke give dem en hånd? Okay, jeg giver op. Hvor skal vi køre hen? Bare lige ud. Hva? Hallo, Flemming. Prøv lige at kigge her. Flemming. Prøv lige at slukke.
Fuck! Shit! Hey, nu har jeg fundet ud af, at der er en brændstoflømme. Det er godt, Niels! Det må have gjort ondt, det der, mand. Ej! Hvad? Pas på, Niels! Du skal vente på siden. De venter på siden, Gud. Hvad så ser jeg falder? Hey, er det nogle grupper, der kommer lidt ind bag Kasper, eller hvad? Jeg kan i hvert fald ikke være at dreje. Kør med glat! Det er ikke hvordan kommer det op? Den må godt være lidt stejlere egentlig. Ja, det må den godt. Vi tager lige over igen. Nej, nu skal vi være super. Helvede, så til kage, nej!
skal nok komme op. Slalom, hva'? Woohoo! Jeppe, kom nu, Fuld. Lidt længere ned, end du plejer. Lidt er væk, nå til højre. Ja, rigtigt. Wow. Stavene bagud, stavene bagud. Hej, venstre ski bagud. Ja. Sæt ikke også, Christoffer. Og det gik fint. Det virker ikke, Grete. Jeg prøver lige igen på Ja, okay. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja, 2 sekunder. Ja, okay, bare lidt videre. Jeg synes, der er så små ski. Hold da kæft. Uh-oh. Ah! Ah! Jeg kører bare helt ned. Bare være blød med det afslappet. Bare fordi vi har haft en god lærer. Blød knæene, det er det. Er der nogen, der lige gider at forklare mig den klov igen? Ja. Hej Jesper, stop! Så vi får lidt teknik herfra.
Jens, ikke så stivben, du står så. Vi får Det er ikke sjovt. Fortsæt lige ned, så får din bave. Det er mærkeligt. Ja, jeg kan. Ja, nu skal jeg. Der er bøller. Du er rigtig ondt. Han så, hvad var? Ja, det er flot. Prøv at være med at køre sig selv på kort. Prøv at lave lidt større. Hvor du står på det så i går, ja? Ja, masser af. Det er fedt. Gå herover til siden. Gå herover til siden, Rasmus. Ja, mand, Ivan, tror du, vi er professionelle? Du sætter bare 20 staver op. Hvad laver du? Hvor er der kraft? Det er en time, mand. Hvorfor sidder du? Ivan! Godt, René! Jeg kan godt, det er bare ikke vise. For helvede. Wow. Ej, men er det godt nok lige knap. Streng den her, da. Du kan det der. Det er for nemt for dig. Gik du egentlig meget? Det er sne hele dagen i går. Jeg så hen til Arken, så blev det regnvejr. Kom nu, Linda. Op og have fart på. Vi holder godt fast. Ja. Nu kører vi så langt som muligt. Prøv at rette dig lidt mere op, Lasse. Ret dig lidt op. Ret dig lidt op. Sådan, ja. Rigtigt.
Adios. Okay, de gør en græs det der. Hvordan kommer man op? Det kan du da ikke. Jeg er livsfarlig til det her. Jeg dør lige om lidt. Det er altså bedst, hvis bare du stopper smiden. Det var fedt det her nu. Og så nyser det. Nej, sgu gøre det. Hold nu op for helvede. Hold da op i dig. Der har ikke været taget nogen billeder af mig, hvor jeg står her. Ellers skal der have motorhjelm. Nej, sådan. Så skræt videre på at skræt lidt. Ja, det er det godt. Okay. Og op ned mod banen. Hvad kan det for helvede? Jeg mener det seriøst. Wow. Nej, roligt. Er vi kommet nu? Ja. Fortsæt.
Fortsæt. Og så på et eller andet tidspunkt, så stopper vi helt. Det siger det. Ja, kan du se det? Vi kører lige et skilt over her. Og så skal vi have nogle dreje. Det gør du ved at køre helt langsomt. Over her, over til højre, væk over til højre. Og så skal vi baglæns. Ja. finder I mig sgu i det der, du!
springe op, Flemming. Kom og lukke for. Hallo, er det meningen, det er Stone, der skal springe op? Det er sgu da skikken, mand. Ja, det er ufatteligt, ikke? Jeg plejer aldrig at falde. Jeg var helt på den derude, den der med træ og skov, og jeg har aldrig kørt med dig, Det går. Jo, hey, prøv at se, vi kan lige nå okay, vi kan lige nå bumpet. Okay, jeg falder. Men det er sådan meget. Bare skal vi tage for en videokamera. I skal hoppe, mand! Nej. Kom så. Venner! Juhu! Jeg tror, du er død med det. René, han er en glad dreng. Og René, han står på alpinski. Jeg skulle stå på skiski. Jeg har aldrig prøvet den heroppe før, mand. Køre ned. Det er første gang i hele hans liv, han nogensinde prøver at køre på alpinski. Og det er sjovt. Se selv, hvad der videre sker. Du har fin sti. Nu er han væk. Hej Mariam. Hej. Hej Mads. Hej alle sammen.
Skal du ud og filme bakken også? Gud ej, men hvad fanden? Kom nu, René. Hold 3. Bente? Og kigge i næsten, så henter jeg noget mere vand. Stopper! Din mave på. Jeg skal have den igen. Ja, der er brænder. Jeg er vant til at gå på det her, så... Så må du om at give ham en hest. Ruller. Og så. Stien til højre. Bagefter. Stærk, Katrine. Ja. Så skal jeg på enden af stien her, og så går I til højre, når I kommer op på enden, og følger stien ned i den anden side. Så skal I gå på linje, ja. Og så skal I hen over det øverste tog derhenne. Hov, I skal under der. Snydepælse. Ja, men jeg får altså alle nede på ryggen. Hov, I skal over der. Jeg falder ned. I bliver nødt til at kravle over der. Ej, for helvede. Så skal jeg ikke bare lade. Ja, nu hopper du lige over. Nej, så kan du stå sådan der. Kan du se min fod? Hvornår er det? Nej, ikke. Så, se nu at komme videre. Kom nu. Kom så. Den er spændende. Hold kæft, det er så. For de spændende heste her. Kom så. I kan bare lige lave en koldbæt over. Så ryger armen sgu med ham. I kan bare gøre det samtidig. Ja, så kommer så skal I op på enden af den sti her, og til højre og ned ad stien over den anden side af skoven. Flot klaret. Ja, det er super flot. Ej, hvor er det god. Så skal I op på enden af stien der, og så I kommer op på enden af skoven her, så går I til højre og kommer ned over den anden side. Og så skal I hen over det næste tog der. Over det øverste. Ja, selvfølgelig. Ej, ikke engang til. Og under. Og så skal vi over her. Det kommer vi aldrig. Kan jeg lave en koldbøt? Tag at lave en koldbøt over begge to. Samtidig. Op og hænge sådan op på Sådan maven. Kom så. Okay, og så drejer rundt. Hvis jeg går først over. Kom så, Michelle. Så skal jeg lige hjælpe på. Ja, så. Bare hold godt fast. 1, 2, 3. Hop. Og så rundt. Sådan. Holder du ved? Flot. Vi kommer sgu over alligevel. Jeg er på enden af stien her, og så gå rundt til højre og komme ned ad stien over i den anden side af skoven.
Og så over det øverste torv derhen. Ja, tilbage igen, Michelle. Jo, det er snyderi det der. Så hopper vi. Jeg kan sgu ikke komme det. Slå en kold igen. Jeg kan sgu ikke komme det her. Og over det øverste torv, Michelle. Hvis jeg kan du også. Så må du svinge torvejeren. Og så ned med røven. Så op på enden af stigen her, så gå til højre og kom ned ad stigen over i den anden side. Op til Skal jeg hoppe ned for? Jeg er på enden af stigen. Jo, det må være mig. Løb med bare lidt som en hest. Det kommer en lille som en hest. Ja, det skal. Nej, det er ikke på. Rent. Gruppe 3 havde en lidt bedre tid på 15 minutter og 20. Og gruppe 2 havde den bedste på 14 minutter. Vi skulle jo afprøve banen, ikke? Fandme godt. Jeg ved, hvor Nu er det mig. det er samlet et tidspunkt. Jeg var den bedste. Vi overhælder. Jeg vil ikke gerne til Så skal I lige have videre, at I skal skynde jer at skrive jer på den liste, der hænger derinde på tavlen. De sidste skal lige skynde sig at have jeres nummer på. Og ellers er der fri indtil middagsklokken, den lyder. Så hvis der er nogen, der skal have et bad, så er det måske passende at gøre det nu. Stinkebad, nej. Nej, du er stinkebad. Og jeg vidste jo. Vi venter lige til på den. Det kan jeg godt, jeg har ikke gjort det. Men har du ikke stykket af? Er du favoreret? Nej, du var ikke. Åh, ja, Nej, det er der det er ikke nogen, der skal skade mig. Nej. Kan du bruge de stumper til noget? Jeg kan ikke bruge den anden. Nej. Nej, du har det slut. Han skal om og se, hvad fanden det var. Jeg bare trækker en bold. Skal du have med stjernetøj? Ej, bare væk. Ja. Vil du ikke blive kraftig? Nej, ikke mere nu. Jeg er sikker på, at I kan få en aftale med Uwe om at klippe det græs her på et eller andet tidspunkt. Med hænderne og en saks. Men lad være med at pille det op nu. Vi skal i gang med at lave forskellige underholdende aktiviteter. Skal det være med det?
Er du klar igen? Lykkes det? Nej, det lykkes. Kom, så skal vi løbe noget lyde her. På efterskole, det er at prøve at blive spredt lidt ud fra dem, man sådan normalt er sammen med, og prøve at åbne op, og så videre, og så videre. Der er en sang på den CD her, om en, der hedder Anne-Grethe. Og lige nøjagtigt Anne-Grethe, hun er sådan en, der er meget begrænset. Jeg vil lige prøve at synge den for jer. Op på cyklen og langt ud i skoven, hører du alene på din hest. Her det er cyklen. Du vender dig om og ser tilbage. Er jeg alene med min hest? For Anne-Grethe, du står i mudder. Anne-Grethe, du går og tuller. Anne-Grethe, du går i mudder. Anne-Grethe, du går og tuller. Du er til heste og ikke til drenge, nej. Men drengene vil have det, du siger nej. Jeg er til heste. At du var til festen, han sagde hej, men du blev bange og sagde nej, ja. Men at du vil lammesteg, vil du være med til en fejl. Anne-Grethe går i mudder. Anne-Grethe går og tuller. Anne-Grethe går i mudder. Anne-Grethe går og tuller. Og så siger den, og væk fra hytten, og langt, langt, langt ud i skoven, der flygter du alene med din hest. Og ser tilbage. Jeg er alene med min hest. Hest, hest. For Anne-Grethe går i mudder. Anne-Grethe går og tuller. Anne-Grethe går i mudder. Anne-Grethe går og tuller. I kan nok høre, der er nogle ord, man ikke siger hernede i hullet. Den er lidt simpel. Flere spørgsmål? Hvad siger du? Nej, de har allerede fundet ud af, hvad de skal synge. Så I rapper bare, de står bare og nynner. Jamen, de nynner bare. De siger Opgaven må starte nu. Tak. Ja, det er
Men vi klokken dagen lang en sjov space sammen. Ja, ja, kom nu. Ej, det var bare ikke noget, der er oppe. Det er ikke noget, dagen lang en sjov space sammen. Det kunne I godt lave også. Men du også kunne det. Hvad får man fra mor? Ja, jeg så ikke min mor, men mor. Kommer det bare. Vi fortsætter. Sammy! Så skal det være det. Han er måske Nej. Den vil ikke der. Ikke start. Ivan. Okay, når vi laver den op, må vi så ikke ofre hinanden med den. Så. Nu kører vi jo. Filmer. Hvor stor den skal jeg tage sådan? Ja. Hvad laver I? Kan fandme ikke tage min ting? Nu er Martin. Du skal nyde det. Det gør jeg nok. Okay. Altså, det er ikke så meget nydelse i det her. Totalt godt, det ved jeg. Nogen har nogle håndjern. Hey, han filmer. Så er I ikke mere? Der vi lærer ved at gå på kæve. Ja, så lærer man at give bankemassage. Det lærer vi er tæskehold. Smil, vi er på. Okay. Hun ligger bare og nyder det totalt. Et stort fedt smil om ansigtet. Hun smiler altid. Hun kan ikke. Ja. Flau. Kan du ikke have det? Det bliver hårdt. Ikke op at stå, Glenn. Lyv ned på ryggen. Ja, så godt. Så skal vi råbe op her. Godt forsøg, den er endnu større. Foran den her ryggen. Det er
her, godt. Prøv det der, jeg vil. Ej, det vil jeg bare ikke. Hvad så, klokkelærling? Jamen, mand! Sasserne smager røv. Undskyld smørten. Ja, det tænkte jeg. Ej, jeg tror ikke, gonna miss you. Is anybody gonna cry? Is anybody gonna say it was a nice fella? Too bad he had to die. Ja, jeg prøver. Jeg tænker, du skal altså... Jeg prøver at ramme John. Bare du rammer John, så det er rigtig sjovt. Kom så, Morten! Okay. Ui! Jeg er ude. Ja, kom igen. Ja, det er kaffe der, Morten. Morten, det er alt det kaffe, du drikker. Du holder op med at ryge, Morten. Du bliver fed. Så er bare gør dit bedste. Bare okay. Ikke for hård. God serve. Det er godt serve. God serve. Er vi ikke blokere, men du kan godt tage den. Du bare den vise. Bare under nettet. Hvis du er under nettet, må du Jeg tror, du er tennisspiller helt ærligt. Ja. Godt, bare. Troede du virkelig? Er du klar? Ja. Min suveræne save. Kjell, du har godt. Flot det der.